Jamen, jeg hedder Pia, og jeg er fra Brønshøj, og jeg har taget min FDF-skjort på for at skille mig lidt ud, da jeg er FDF'er. Så jeg har fået en del kommentarer om, at der står en spejder, så det er jo meget sjovt. Lige nu der er jeg nok rimelig nervøs, fordi hvem kan rigtig sige, hvad X-Factor egentlig er? Det er jo noget, nogen har, og nogen har det ikke, og man ved ikke rigtig selv, om man har det. Hej. Hej. Hey. Yes. Vild skjorte, mand. Hvad sker der? Ja, jeg er FDF'er, Okay. og jeg har valgt 2 FDF-sange at synge, så tænkte jeg, det var lige passende. Okay, fedt. Må jeg lige spørge, hvad du hedder, hvor gammel du er, og hvor du kommer fra? Jeg hedder Pia, jeg er 22 år gammel, og jeg kommer fra Brønshøj. Okay. Ja. Hvad med FDF? Hvad er det lige, de gør? FDF? Vi leger og har det sjovt. Ja. Synger sange til os tosset. Laver underlige ting nede i byen, så alle folk undrer sig. Er det noget, du kan anbefale? Det er noget, jeg kan anbefale. Lad os høre noget sang. Ja. Jeg har tænkt mig at starte med Sommersol og Slettesang, som er sådan en forholdsvis hurtig sang. Kom med. Sommersol og Slettesang, fælleshuset er i gang. Kan du mærke, hvor det risler? Små og store mødes ved Himmelbjergets fod. Hverdagen hjemme vi forventningsfuldt forlod. Jamen, det er jo skægt at se. Det er længe siden, jeg har set en spejder. Men, Jeg er FDF'er. undskyld. Ja. Hvad er forskellen? Der er stor forskel. Nå, okay. Det er en meget lang historie. Nå, men du ligner bare en spejder, for det er sådan, jeg husker det. Ja, Du kender ikke melodien, men jeg tvivler på den slags melodier modellerer så tit og ofte, som du lige har gjort. Du rører virkelig rundt og rører af i melodien. Røg på og røg op i toner, ned i toner og sådan noget. Jeg har noderne med, hvis du vil se. Ja, men jeg tvivler stadigvæk på, at den er skrevet så sindssygt, som den lød der. Okay. Men Jeg synes nu ikke, der var noget... Det lød meget sådan, som jeg forventede. At det kan godt være, det er mine ører, men efter du sang noget, der risler, så skulle jeg bare tisse, og så kunne jeg ikke tænke på det. Jeg synes faktisk, at du har en meget varm, hyggelig lille klang, men jeg er ikke sikker på, at der er blevet arbejdet nok med den. Nej. Vi skal have en afgørelse. Nej. Jo, vi skal. Okay. Jeg siger nej. Jamen, desværre, det bliver også et nej for mig. Vi ses i skoven. Satan, det gør vi det. Jeg elsker skoven. Ej, det gik. Så det er dejligt, fordi så har jeg tid til mit arbejde. Jeg har lige startet på nyt arbejde, så jeg var sådan lidt, jeg vidste ikke helt, om jeg ville gå videre, om jeg havde lyst til at gå videre, så... Hvor skulle der en sød pige med begge Ja, det er simpelthen så tarveligt, mand. Hvorfor det? Så nu vil jeg nå hjem og sove en time, inden jeg skal ud og lege spejder. Eller FDF'er. Så